Vai ficar legal. Tchau. Så det er nok bedre lige nu, altså, ikke? Hvor skal du hen? Ja, det er vi ikke. Du må godt den korte. Du må altså bare. Du må altså bare. 14 til Jørgen. Med rejsen svind. 14 til Jørgen. 14 til Jørgen. Kan vi spille det? Har vi noget, vi kan kaste efter ham? Ja, ja. Nej, det er lige ordentligt. Du har taget ind igen. Ja, det har jeg faktisk. Skal vi lige spule ind? Jeg kommer nu. Det er godt. 0. Så her, der ikke. Der var sgu ellers højt der. Ja, det er slut. Det er mange, mange. Kendte jeg sgu ikke den der, ja. Nej, men den virker. Kan du lære mig den? Ja, det er rigtig godt. 8. Sådan til Erik. 26. Nå. Vildt den sgu ikke. 0. Nul, siger jeg ikke.
Jordan? 2. 1. 22. Godt skåret. 2 til Jørgen. 2 til Jørgen. 6. 4. 26. 6. 10. 16. 3. 16 til Erik. 16 til Erik. 2. 8. 0. Jørgen? 0, Jørgen. 12. 6. 8. 6 til Erik. 6 til Erik. 16. 20. 4. 24. 4 til Jørgen. 4 til Jørgen. 26. 0 til Erik. 0 til Erik. En god og god 8, ikke? 28. 2. 2.
32. Otte. Otte til Jørgen. Otte til Jørgen. Hvor er det? 44. 4. Lige et par stykker. Ja. Otte. 52. Otte til Erik. Otte til Erik. 0 til Jørgen. 0 til Jørgen. 56. Kan jeg lige drikke noget mod til? 60. 0 til Erik. 0 til Erik. 60. 60. 4. 14. Jeg er vant til at, har været vant til at rejse for alle de store. Det var dejligt. 2. 2. 20 til Jørgen. Yes. Og de rendte ikke rundt efter pengene til en. Så måtte man skulle selv tage dem, du. Ej, vi er flinke. Og så opbakningen. Hvad fanden, det her der ikke er 0 til Erik. 2. 8. Nej. 16. 2.
20. Six. Ja, det er godt, du siger det. Ikke? Jeg ser kun på det. Ja, ja. 16. Sejsen. At søn til Erik. At søn til Erik. Six. Six.
12. Ja. Seks. Seks, siger jeg. Tak. Seks, ja. Jeg har ikke sat det på lydløs. Seks. Seks og tyve til Jørgen. Seks og tyve til Jørgen. Tak.
Ludvig, det kan også ikke. Fire til Jørgen. Fire til Jørgen. Spillet efter det, så er det også varmt. Jeg har den her nu. Det var dejligt. Det springer jo klarende ud. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Fire til Erik. Ja.
4. Action. Til Jørgen. Hvad er hele mit hulgade der? Og 4. Jeg kan sige, at du går lidt spidst på hul. Streg til Jørgen. Fire.
Christian. Det bliver 12 til, ikke? Nej. Til Jørgen. Hvor er
Jeg må prøve den igen. Det går også godt med den der. Hvor er der for det? Jeg ved, lige pludselig så andet. Det blev 40 til Jørgen. Ja. En streg til Jørgen. Sí.
36. Det er en anden, men...
Ja, vi venter bare. Distance. Og match. Hvis ikke jeg husker meget galt. Jeg kom bare til at trykke plus en gang til, så dokker der op og sådan noget. Ja, så må du sætte klar. Det havde ikke været noget problem. Nej, så var... Michael, har I stoppet optaget? Det ved jeg ikke. Nej. Lige F9 og enter. Så er det også F9, man starter i på? Ja. Ja.